med lidt forsigtelse kan vi byde dem velkommen til Lansdowne Road Rugby Stadion i Dublin til fodboldlandskamp mellem Irland og Danmark. Det er den sidste kamp i kvalifikationsgruppe 6 til verdensmesterskabet. Vi starter med den danske kongesang fra Christian. Ja, som de kunne se, så er anfører Morten Olsen med, spiller til 76 landskamp. Vi skal lige have den 80. Tony LeBlanc, eller Goliath, og Ron Marie. Og det er ikke mindst omkring det 4.000 danskere, som sætter deres præg på kulturpladserne, der havde været sagt som sædvanligt. Her har vi det irske hold. Den irske manager, Owen Hans, er i spidsen for dette hold for sidste gang. Siden han overtog ordet i 1980, ser han større landskamp, og det bedste i verdenskamp, så det er ikke det bedste irske hold, der kan spilles. Det her er til gengæld noget af det bedste danske hold, der kan spilles, og som vi kan se, anfører Morten Olsen er altså med, til trods for, at han i de seneste dage har været under behandling for en skulderskade. De har ham her med nummer 4, og med nummer 8 lige nede til højre, så det er Jesper Olsen, som vi kan vinke velkommen tilbage i landsholdsgruppen. Han var jo sidst med grundlovsdag mod Sovjetunionen. Det skiftede ud i pausen, da Danmark spillede noget af det bedste fodbold, et dansk landshold vel nogensinde har præsteret. Jesper Olsen afløser Frank Arnesen på holdet. Jan Mølby er rykket ind på midtbanen i stedet for Jens Jørgen Bertelsen i sammenligning med det hold, der for knap en måned siden vandt med 5-1 i Norge, og dermed i realiteten sikrede dansk kvalifikation til Mexico. Okay, den er ikke helt sikker endnu, men der skal altså til fuldstændig utrolige ting, hvis ikke kvalifikationen skulle være i orden. Senere i aften spiller jo Schweiz og Norge, men jeg tør næsten ikke tale om de ting, der skal ske for, at Schweizerne kan overtage Danmarks plads. Det er noget med, at vi skal tabe 7-0 her, og Schweizerne skal vinde 7-0 over Norge. Nej, vi skulle meget gerne forsøge at få uafgjort i denne kamp, og derved vinde kvalifikationsgruppe 6. Det kan måske give en fordel. Man ved det ikke rigtigt nu. Man aner ikke, hvordan der siges i forbindelse med lodtrækningen til slutrunden den 15. december. Det kan måske give en fordel. Men som en Olsen, vi må nok konstatere, at det her, det har ikke ret meget at gøre med en fodboldbane. Nej, nu har vi været præsenteret for nogle af slagsen, og ja, selv de irske spillere, jeg snakkede før kampen her med Liam Brady og Stapleton, og de rystede på hovedet, da de var inde og for at se banen, og var meget skuffet over, hvor langhåret den er, og det betyder jo meget, blandt andet for danskernes positionsspil. Opholdet kan blive hængende, så det er en dårlig bane, på grund af, at det er en rugby-bane, og man har ikke givet klippet af hensyn til fodboldspillere. Ja, det er Pjontek med, som i går efter træningen om, at det skal klippet, men det har man nægtet, for det er, at det er en rockybane, som er udlånt til fodbold på denne specielle dag. Dansk fodbold har spillet her før, og vi har jo aldrig kunnet vinde her, men
Det her fodboldlandshold har jo rammet en pæl igennem alt, hvad dansk fodbold ikke har kunnet gøre før, så hvorfor ikke også i dag? Det er i hvert fald dejligt, synes jeg, for en gang skyld, at kunne overvære en landskamp, når Danmark er inspireret i en nogenlunde afslappet atmosfære i forhold til de nervesønderrivende opgør, de har kastet os ud i. Red med her. Søren Lerby. Nielsen i luften. Christensen. Og her Morten Olsen, som forhåbentlig holder i denne kamp. Søren Lerby. Se, hvordan bolden hopper og danser på den meget, meget ujævne bane. Det er faktisk ret spotter, der er over hele banen. Det kan i luften med nummer 2, Moran. Moran. Den mest rutinerede spiller hos IR med Liam Brady. Hentet hjem fra den italienske klub Inter. Overfor en italiener. Særlig. Lidt ærgerligt, at i pragtfuld fodboldvejr og i en kamp, der vel, skal vi sige, også sin betydning skal tages, som du sagde før, Svend, afslappet på, at der ikke er muligheder for, at vi kan få set vores hold ude det bedste. Jeg tror, det bliver svært i dag. Ja, det brydende, elegante, shotpassing-spil, og jeg næppe vi for at se. Det er ikke nogen umulig opgave at få uafgjort det. Lerby. Nielsen. Stavrup. Jesper. Rystet af klubkammeraten Paul McGrath. Kammerat fra Manchester United. Velkær. Kevin Moran. Fripark. Vestolsen. Søren Lerby. Ind på midten Bergfast. Nu stiller Jesper Olsen, sparker ikke på benet af Liam Brady. Mølby. Og ja, Mølby igen. Og der er et træk siden. Skubber sig af. Finger nummer. Det er også. Mark Lawrenson, kammerat med Jan Mølby i Liverpool. Der er den eneste spiller fra den irske liga. Brady. Jeg organiserer de irske midtbanen til arbejder jo næsten udelukkende med sit venstre ben på samme måde som Jesper også gør det. Det er fire væk arbejde for den. Jeg var ikke inde på midten, det er der der. Og det bliver jo ikke bedre af, at folkets opspring ikke er, som man kan håbe på. Men forholdene er jo en på begge parter, og vi har dog nok som helhed. Det er også,
McGrath. Der er det godt rykket af Sivebæk, det der. Rebinæk her kommer der, og så er der udlignet. Efter 1 minut, efter den irske scoring, et halvt minut faktisk. Og så har Rebinæk her scoret til 31. landskammål, og det er et mange skæveblotter i 4. Den ligger nemlig perfekt, den aflevering fra Sivebæk. Ikke i luften, hvor vi ikke rigtig har noget at kunne snakke, men der kommer den ned lige på fødderne af Elkjær. Godt rykket også af Elkjær. Ja, det sejler da i hvert fald underholdende, det ser. Der vil være ramt på bolden her. McGrath. Castorino igen. Og så Jesper Olsen. O'Leary. Arsenal. Stopper. Her igen. Ja. Ryster sig fri af de irske markeringer. Kommer for at hjælpe Elkjær. Berggren kommer også. Det er han, Berggren, og så skud. Ej, der kommer så. Ikke noget. Det kommer han. Det er afværget. Og så er det stemt af Berggren. Det bliver låst der. Vi får den her. Berggren drejer rundt her og finder 2 mand ud af det, og så kommer benlåsningen og bliver trådt i hælen af nummer 4, Mark Lawrenson.
Sivebæk. Mølby. Det her spil, vi skal prøve at få frem. Det her stille og rolige spil. Mølby. Kommer Jesper. Åbner venstre siden. Springer ind og spænder ben der. Brady. Skruet frispark med venstre benet. Carino, der kommer i luften. Ja, livlig start på kampen. Spillet godt og vel 11 minutter, og der har været 2 scoringer. 1-1. Start frispark. Det er Søren Busk her. Så er nummer 9. Cascarino. Og til daglig spiller for den engelske 3. divisionsklub. Gillingham. Laudrup. Det lignede så helt klart på et par til Michael Laudrup. Men det blev 4 dommer Frank Fører. Det blev 4'erne. På den igen. Det er Lawrensen. David O'Leary. Becklin. Den anden er Jan Mølbys klubkammerater fra Liverpool. Med Sheedy, nabo til Everton. Davidson. Jesper Olsen. Og så er Rebecca her. Inden på midten ligger Laudrup. Og jeg kan forstå, at vi har mistet billederne hjemme i København, så jeg skal forsøge at holde dem orienteret. Ellers så sendes kampen altså direkte i radio, hvis de har en radio i nærheden. Men jeg skal forsøge at holde de orienteret, som ikke har en radio i nærheden. I øjeblikket er kampens første hjørnespark, så vidt jeg kunne se, dømt til irerne. Ej, det er indkast helt nede ved hjørnefladet. Kastes ind til Stapleton, der presses af Søren Busk i kanten af straffesparksfeltet. Spiller bagud til Becklin, der sparker ind i benet på Søren Busk, og bolden går over baglinjen til kampens første hjørnespark, som er 80 herefter små 14 minutter. Det sparkes i venstre side af bakken Jim Becklin. Faktisk hele det irske hold på nær målmand, og Mark Lawrenson er fremme. Og den hættes ud til Michael Laudrup, der prøver at presse sig forbi Jim Becklin, men Becklin får bolden over sidelinjen til dansk indkast. Dansk indkast en 15-20 meter inde på en banehalvdel over i højre siden, som John Sivebæk går ud for at kaste. Der er ikke rigtig nogen danskere, der kan kastes til. Kaster ind til Mølby, tilbage til John Sivebæk, der spiller yderligere tilbage til Morten Olsen, der angribes af Cascarino, men sparker bolden frem af banen til Michael Laudrup, der angribes bagfra af O'Leary. Der kommer Grealish til, prøver at tage ned med brystet, der kommer Berggren og laver frispark til... Nej, det bliver dømt den modsatte vej. Men bestemt ikke en dommer, jeg er helt enig med i sin afgørelse, østrigeren Frans Løver, men i hvert fald dansk frispark, en halv meter inden for en banehalvdel. Det er sparket til Morten Olsen. Morten Olsen trækker med den, angribes sporadisk af Frank Stapleton, spiller en flad bold frem til Michael Laudrup, der taber den hen på fødderne af
Kevin Sheedy, der spiller bagud til Martin Lawrenson, der vinder en tackling mod Michael Laudrup, har bolden trækker op mod midterlinjen, angribes af Berggren, spiller sig på tværs til Tony Grealish. Grealish trækker stadig op mod midten, spiller sig i højre side til McGrath. McGrath, der er trukket ud i højre siden, spiller imod midten, men der kommer Jesper Olsen imellem for at fange bolden. Den bliver hængende i græsset, han angribes bagfra. McGrath kommer også forbi Tony Grealish, der laver et kæmpe frispark imod Jesper Olsen. Da Bjørnsen rejser sig op fra bænken og gør store gebærder ind til dommeren. Et grimt frispark. Bækken kaster sig, eller nu er Grealish, kaster sig ind i benet og får Jesper Olsen netop som han er ved at slippe forbi ham. Og så havde han faktisk haft frit løb ned mod. Og vi får billeder. Her kan de se frisparket. Der kaster Grealish sig ind og jævner Jesper Olsen med jorden. Han fik ikke engang advarsel. Men Danmark fik frispark. Jesper igen. Spillet godt forløb i Jesper Olsen. Udnytter sin driblekunst. Elkjær. Mølby. Og Jesper med i venstre siden kommer der. Jeg synes, det er et godt kontakt, vi forløb, vi har set af Jesper Olsen, Tommy. Det er helt afgjort, og det jeg især er tilfreds med, det er hans defensive spil. Han har været mere lukket godt af i venstre side og har erobret bolden et par gange, og der er kommet meget mere tyngde i hans spil, da vi så ham sidst i idrætsparken mod Sovjet. Okay, der var han også plaget af en ankelskade, som senere holdt ham ude af Manchester Uniteds hold i 6 uger, tror jeg det var. Men han er helt på toppen igen. Han er en af de dominerende spillere igen hos Manchester United. Bækling. Og kommet imellem af Sivebæk. Og så er Berggren. Ja, vi har haft nogle mikrofonproblemer, og vi har haft lidt billedproblemer, men nu skulle det hele faktisk fungere. Det kan vi så håbe, bliver ved. Hjemme mod Lerby. Grealish, og Jesper Olsen, der laver frispark mod Grealish. Reno, der kom i luften. Og så må Olsen, der var lidt. Counterback. Både Cascarino nummer 9 og nummer 10. Frank Davidson. Ivan Nielsen. Jesper. Løbby. Der var til Sivebæk. Han står helt fri i højre siden. Men det rører til også i venstre siden. Det overligger Sivebæk. Og Berggren. Ingenting. Ja, der var fremfører. Frispark for Mustang. Jeg kan tydeligt høre de danske tilskuere. 4.000 er der vel af dem. Vi er på vej til Mexico. Det er vi på fanden der. Det er Olsen også.
3. Jeg har 4 i offside. Den ene af disse typisk Morten Olsen dirigerede offside-spiller. Herby. Bergberg med ind på midten. Godt spillet af Jesper Olsen til Laudrup. Bergberg helt fri. Laudrup. Og Danmarks første hjørnespark efter 21 minutter. Skulle han måske nok lige have stukket bolden inden op til den helt frie Bergberg. Ja, men ellers kan der se rent ud. Han har meget stor respekt for det åbne spil. Vi har fået det åbne og Silve. Nå, det kan de ikke lide. Det får Olsen sparker. Hjørnesparket. Elkjær. Herby, Elkjær, ikke offside. Han er ikke offside til det. Jeg har også lavet tv-billederne lidt før i tiden. Kolossalt synes jeg, som Jesper Olsen arbejder. Rigtig. Det skal være på Rasmussen. Første gang for 11 år i aktivitetsmålet, så man ikke meget lidt til stående i hjørnet. En chance for ham. Hvad er det? Takling af Søren Lus mod Stapleton. Kommer Elkjær forbi Morgen. Første omgang. Og så bliver det godt. Så er der fløjte for fast frispar. I en situation, hvor det ikke kunne have været gjort. Julio i den her. Og det er interessant at se, at når han ligger ind på midten, så er det Mahir Lawrence, der tager af ham, og når han går ud på fløjen, så skal det være Moran. Og det kan de to ikke lide. Mens han skifter, så bliver der... Han har revet op til mange ting. Det er vi faktisk. Og Laudrup! Dejligt at se. Fiernes andet, tredje hjørnespark. Det er 1 til Danmark, altså 1-1 til Liam Brady. Op i luften. Det var Mascarino, der gik i luften, men satte af på Ivan Nielsen. Elkjær alene fremme på det. Bra. Og så Laudrup. Liam Brady, nej. Og Bergberg. Elkjær på vej ind på midten.
blive ved, man har i starten veloplagt en spydspids, som vi har i dag i bredden, og det er jo helt stort, hvad han lægger op til at få ud af sit. Jeg tror, at de er forholdsvis tunge og lidt primitive irske forsvarer. Det her er det. Det er typer, som han kan sætte ud af spillet med sine snævre driblinger. Ja, og allerede på nuværende tidspunkt, der er og på ham. Så viser jeg Oster, så de ved godt. Gør os klar til en irsk udskiftning allerede. Væk. Ja, der var Troels Rasmussen med. Han er helt passiv. Men har ikke putt ham for meget. Tony Grealish her med nummer 8, der ser ud til at skulle ud, så vidt jeg kan bedømme de skilte, der rækkes i vejret. Her har vi nummer 15. Det er den eneste spiller, som ikke kommer fra belgisk eller engelsk eller skotsk liga. Og fra den hjemlige Shamrock Rovers, at Burnley. Berggren. Det er forbi City. Der er ikke her. Nu bækker med ham i højre side. Og der. Ja, Ivan Nielsen er gået med frem. Kommer i luften der. Fæstning fra Morten Olsen til Jesper Olsen. Nielsen mod Castorino. Ja, så godt med hele tiden i højre siden af Sivebæk. Laudrup. De har ikke meget at byde på, irerne. Jesper Olsen. Målstrand. Så kommer den lige til udskiftning. Sommeren ellers vil tillade den. Det nåede han ikke. Han havde ryggen til en linjevogter. Markerer ud, at han er klar til det næste gang, der er afbrydelse i spillet. Fredriksson. Og en med en på midten. Men der er spørgsmål. Lorentzen med fremme. Ja, det er takling af Søren Olsen.
Tony Grealish, som slet ikke har fået fat på Jesper Olsen, som han sikkert havde fået ordre på. Kommer ud, og ind kommer nummer 15, Pat Byrne, og den lokale klub her i Shamrock Rovers. Nielsen med frem. Så fik vi Pat Byrne for første gang i aktivitet. Nu kan han så med 2 i'er og ingenting denne gang. Han fighter dejligt. Ja, det er simpelthen også irske tilskuere, der klapper samtale med det danske felt. Dommergeloften. Han spiller sin 25. og formentlig sidste landskamp. Den 33-årige Jim McDonagh. Beskæftiget i Wichita Wings i øvrigt sammen med 6 danske spillere. Og rejser til USA her efter den kamp. Farlig. Nybæk er gået fri i højre side igen. Kommer Patton. Rashidi. Det var det der. Ian Brady. På hjemme på midten. Godt ud. Ja, hvis det er sådan, at et forsvar ser, at offside-taktikken, når man løber frem, ikke rigtig virker, så er der, hvor brutalt det end kan lyde, kun én ting at gøre, så må man have fat i ham manden, der kører selv. Og så bremse spillet ved et frispark. Det er ikke særlig sympatisk, men okay, så sådan er det i topfodbold. Bækling. Reno i luften. Og Rede synes jeg får en af Nielsen, og så går Rikbak. Spændende type, nummer 9, Tascarino. Det er hans første kamp på hjemmebane, en tredje landskamp i alt. Debuteret på udebane i september måned mod Schweiz. En kamp, der endte 0-0.
var meget sent, den linjevogter fik flaget op. Men jeg kunne godt tænke mig, at vores hold indimellem, for at veksle mellem det glimrende og elegante småbold, vi ser i venstre side, vil smække den helt over i den anden, hvor både Claus Berggren og John Sivbæk ligger og åbner så godt som hver gang. Rigtigt. McGrath fremme. Jesper. Stapleton. Backlin med frem igen. Meget offensiv venstre side. Brady. Escarino. Hvordan Jesper Olsen hele tiden holder sig fri i venstre siden, dukker op derovre. Det var irske manager Owen Hand, at McGrath skygge efter, når han er over i venstre siden. Frispark. Berggren, Laudrup, Elkjær, Lerby i feltet. Ja, det var Boksen. Og så tilbage til venstre side. Og til at dække af derovre. Frispark, han der er for der skal mere fart på den bane, og den bliver hængende i græsset. Jesper Olsen. Frispark er noget Brady og Jeg synes, det er helt den gamle Jesper, vi ser i dag. Der er fremdrift, der er effektivitet i hans driblinger, og han yder en meget stor arbejdsindsats. Flot comeback indtil nu. Berggren i et to-samarbejde, og der var også Elkjær. Så var linjevogteren Fader sammen. Men elegant og typisk dansk. Opspil i de hurtige to kombinationer. Jeg synes, det er det, der har været kendetegnet, og den helt store forskel på de to hold, at mens irerne mange gange banker bolden op, selvom det ikke er så udpræget som det, vi er til fra engelsk side, så vores spillere holder hele tiden ved spillet, og det er imponerende på den bane, for den er altså ikke god, og vi skal selvfølgelig ikke til at snakke alt for meget om at bruge det som undskyld, men vores hold har virkelig spillet teknisk fremragende fodbold. Og har altså i øjeblikket 1-1, som mangler godt og vel 5 minutter af første halvleg. Søren Busch mod Stapleton.
mest her. Virkelig næsten. Nyt frispark. Ja, og til gengæld så er det banen, der er med til at gøre det til en ekstra svær bold for Troels. Hvis den hopper ind, den der, er det lige nok sådan en bold, når de målmanden skal have, men som han mange gange er magtesløs overfor på grund af knoldene. Men lad os prøve at nyde det danske opspil, hvor man hele tiden har folk, der søger hen mod boldføreren, sådan at man holder ved spillet. Og så de tilstrækkesæklinger i det. Det ser med ham. Kommer ned. Det er jo begge med i højre spil. Ren. Jesper igen. Offside. Det var for at markere. Er det samme? Ja, og der har vi så et af de eksempler, hvor Jesper ikke ville være offside, hvis Claus Berggren havde turet og være bande med det samme, uden så først at skulle have bolden under kontrol. Men stadigvæk forrygende, fantasifuld dansk angrebsfodbold. Ja. Det er dejligt at se den danske defensiv. Hvis en spiller sammen med Mine. Ja, der er nok lidt at snakke om i træningen de næste par dage, så. Men du har helt ret, at de skærmer glimrende op for hinanden. Det er sjældent, jeg har set Jesper Olsen så defensiv, når Søren Lerby for eksempel går frem. Og det er jo med til, at når Søren mister den, så mangler han ikke derhjemme, for vi har en til at dække det område. Der mangler et minut, så første halvleg til den uafgjort 1-1. Hvordan? Tak. Ikke om der er gang.
komme længere. Kommer McGrath ikke. Første halvleg er overstået. Stort bifald til de to hold, og jeg tror, spille til det danske hold. Og virkelig charmerende fodboldspil i første halvleg, at det så ikke har udviklet sig i yderligere scoringer. Ja, det må man så, jeg havde nær sagt lære at leve med, men dejlig fodbold har vi set i de første 45 minutter. Både oppe foran og nede bag. Det har været fornøjelse at se danskerne spille så afslappet, men det er jo også denne gang. De skal bare ikke tabe for stort. Og i Melkær har vel sjældent været mere oplagt, end vi har set ham i de første 45 minutter. Ja, det har været interessant at se, at irerne har så stor respekt for ham, at de har prøvet at få skift til den 3-4 mand på ham. Og nu vil jeg jo med det samme sige til seerne, at vi har haft spillemæssige problemer, og jeg ved, jeg har haft mikrofonproblemer også, og der har været en tekniker, der ikke rigtig kunne finde sin skruenøgle og lave om på tingene. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg er kommet hjem med indtil nu, så det kan godt ske, at jeg sidder og gentager mig selv. Men Elkjær har haft meget, meget stor betydning for vores angrebsspil. Han har været med til at flytte irerne fra hinanden ved, at han har vandret fra den ene side til den anden. Og det har bevirket, at de med deres områdeopdækning i centerforsvaret har været meget på den indimellem og har skulle skifte spillere til at tage sig af ham. Samtidig synes jeg, at en spiller som Jesper Olsen har fået et forrygende comeback. Netop også fordi han har flyttet sig, som han har. Han er for det første, synes jeg, været en arbejdskraft over i venstresiden til at få lukket af i samarbejde med Søren Lerby. Samtidig har han åbnet venstresiden i vores offensiv og en gang imellem forladt den for at få mere spredning op foran. Jeg vil da gerne indrømme, at jeg indimellem har syntes tidligere, at Jesper var lidt for tynd. Han fyldte for lidt på landsholdet, især i defensiven, men han har altså fået et fortræffeligt comeback, og der har været fremdrift i hans driblinger, og han har ovenikøbet vundet nære kampe, og han har frem for alt tænkt defensiv fodbold, sådan at når nogle af de normalt bagfra kommende midtbanespillere over... Når vi er videre på spillere på banen. Ja, så er vi ved at være klar til anden halvleg. Der er ikke foretaget udskiftninger på det danske hold. Man kunne frygte, at Sepp Piontek var fristet til at skifte Søren Lerby ud. Situationen er den, at han har et privatfly holdende ude i lufthavnen her, og faktisk umiddelbart efter kampen skal ud til det og hjem til Bochum, hvor Bayern München spiller pokalkamp i aften, og så vil hans manager Latek her, han er ikke bare til betingelser, synes jeg nok. Ja, jeg vil faktisk kalde dem uforsvarlige, og jeg synes, det fortæller lidt om, at Bayern München muligvis er i krise, fordi man kan da ikke forlange, at Søren skal tilføre holdet noget i en svær udkamp i aften. Slet ikke, som han har arbejdet her, som han jo altid gør på landsholdet. Der er ikke noget med at holde pauser, når man hedder Søren Lerby. Drivkraft på midtbanen, i det dejlige ryg frem af banen. Mølby laver frispark. Jesper Olsen forfølger modstanderne hele tiden. Og så imellem to mand. Ikke frispark. Det er nok ikke forfældigt. Jesper Stribling og inviterer Bækling til frispark. Og dengang var der frispark. Der er fordel. McGrath. Så man fremme til sigerne.
det. Den danske forsvarsformation er nået hjem. Kevin Sheedy. Ja, det er godt at flyve væk. Han er normalt uhyre farlig i venstre siden for Everton. Men det er lukket godt af for hans spil i år. Hjørnespark. 7 McGrath fremme. Også Stapleton og Cascarino. Ready. Kjær fat. Og så Laudrup. O'Leary efter ham. Og scorer han. Michael Laudrup. En perle af god. Et supertalentet Laudrup har fået til igen. Der er aflevering fra Morten Olsen og Billy O'Leary. Og så bagom ham. Ja, det er sig selv målmanden James McDonough står og klapper. Michael Laudrup til fanden. Se det her igen. Det er mesterligt. Og O'Leary halvfærd efter Laudrup. Og der bagved ham. Her McDonough på halvdistance. Ligger. Fremragende dansk start på anden halvleg. 2-1. Det var Laudrups 18. landskamp-mål i landskamp nummer 27. Han forskånes for uheld fremover, så bliver det ham, der slår Morten Olsens landskamp-rekord, som han sætter i dag. Cascarino mod Sando. Ja, der findes jo så mange afgørende kampe, så når der endelig er en, der som i dag kun har teoretisk betydning, så er det ofte, at spillere slipper nemt om ved det, eller i hvert fald vil slappe af ubevidst. Men jeg synes, vores gør det ved at spille simpelthen holdende fodbold, og det er også den bedste og den mest underholdende måde for vi andre, at der bliver slappet af på. Men Mølby ligger oppe på banen efter sammenstød med Brady. Vi tager bolden ud af banen. Jeg tror, det var med McGrath. Ansigt til ansigt, og dommeren støjter af her. Og Mølby kan... Nej, det gør han ikke endnu. Mølby sidder der på benene. Og så har vi bolden ud af banen, som Mølby kan på behandlingen, men han ser ud til at være klar igen. Ja, han er nok lidt groggy. Han ramlede næsen ind. Vi kan se
kaptajn Rasmus Bak Andersen skal lige se i øjnenes reaktioner. Han er frisk nok til at grine af det med by. Ja, han har jo en fremragende fysik, men det var et dumt sammenstød, han havde der. Forhåbentlig er han helt frisk igen. Det ser ud til det. Der er fløjtet på frispark til Ierne. Shitty. Okay. Det var da godt at se der. Ivan Nielsen dengang, der siger det jo færdigt. Ja, jeg tror, mens vi venter på det frispark dernede ved Troel, så kunne jeg godt tænke mig lige at bladre tilbage til Laudrups mål. Og jeg så ham til træningen i går og lave det samme, hvor Ivan Nielsen og Søren Busk efter tur var nede og ligge for at blokere et skud, der ikke kom. Og så det er altså en helt utrolig evne, han har i så svær en situation, at bevare overblikket til at gøre noget, som man egentlig vil få skæld ud for, hvis man brænder. Men han er så sikker på, at han kan klare det, at det er helt fantastisk. Og der er fejlet op og åben, kan jeg love dem for over på den danske langside, man kan kalde den det. Og kæft offside. 17 i nummer 11. Okay. Den er lige ved at være sukket til Jesper. Han var inde i en offside. Der er med fremme en gang. Siger man offside. Ja. Den er gået et par gange med mere uskyldige frispark. Den med at tage frisparket med det samme. Og ikke til det sted, hvor det er begået denne gang. Der snuppede Michael Laudrup også 12 meter i. Det gjorde han. Det har han gjort før. Jeg mener ikke at have set vores landshold udnytte banens bredde så effektivt som i dag. Og ierne er spredt for alle vinde, når vi bygger op, og det giver plads. Den er også meget bred, den her bane. 55 meter bred. Nu er han der igen derfor. Har ikke tabt en rigtig vigtig fodboldkamp på den bane i 13 år. Det er altså VM eller EM-kvalifikationskamp. Og de er altså bagud her. 2-1. 10 minutter ind i anden halvleg. Nu er der et indirekte frispark, farligt felt af Jesper Olsen. Godt prøve ud af Rasmussen det her. Og det er et blændende udkast, for man kaster ud i den side, hvor Ian mangler, efter han har været op og lægge ind over. Det fik ikke rigtig noget ud af det, men ellers er det godt set at prøve. Drop.
storartet. Det er Michael Laudrup og Sivebæk. Der er faktisk ikke andet for Sivebæk at gøre, end at få selv nu. Ja da! John Sivebæks første landskammål efter en solo-tur ned fra midterlinjen. Det er herligt vandespil med Michael Laudrup. Velkommen i storhedslungen, John Sivebæk. Et stort meget landskamp af første mål. Så er det godt. Elkjær trækker til højre og trækker et par stiger med. Efter vi kan prøve at se det nu her. Han kan faktisk spille Elkjær lige op der, men så er han nok bange for, at Preben er offside, og så trækker Preben over, og John gør det eneste rigtig kører bagom, og har fysik og hurtighed til at komme fri. Glimrende set af den unge Vejleberg. Så er han heldig at få en kontra på det, men en af over McDonald. Ja, det er faktisk også så velfortjent som Ian styrter for vildede rundt en gang imellem i danske smarte kombinationer. Ja, for sagen er, at den går man ind i nærkampet med Ian, jamen, så har de mange gange en fordel på grund af deres råstyrke. Så det er derfor, vi har spillet dem helt rigtigt ved at åbne det og få dem ud i nogle få kombinationer, hvor de ikke rigtig kan begå sig. Det danske publikum er det vidunderligt, sejren er vores. Sådan var det være. Det kun går der vel en halv time tilbage. Glimt. Og så tror jeg, vi er klar til at tage Jens Bertelsen ind på banen. Og det er Lerby, der takker af og tager afsted til Bochum, hvor han skal spille senere i aften. Jens Jørgen Bertelsen, en af de spillere, som har spillet samtlige VM-kampe, kommer altså ind her efter 14 minutter i anden halvleg, og Lerby er afsted til Lufthavn. Ja, jeg kan jo allerede nu høre Preben Elkjær bagefter sige, at taktikken var, at vi skulle foran 3 ind i begyndelsen af anden halvleg, så Søren kunne være lidt mere udvildet til i aften. Men jeg vil stadigvæk hæve det, at jeg synes, det er rovdrift. Men Svend, det er vel den første sejr herovre, vi er på vej til, er det ikke? Jo, i eller er det. Vi har spillet 8 gange tidligere mod Irerne. Vi har vundet 2 gange her i København. 3 gange uafgjort, og så 3 nederlag af det her i Irland. Jesper Olsen. Og så Mølby. Skal han også have det første landskamp-mål? Ja, det skal han. Det betyder en endelig tidligere. Så er McDonald ikke noget. Det er en pragtfuld forsøg. Jeg forsøger at loppe den over ham, og det er det eneste rigtige. Det var synd, han ikke fik held af det, for det er en pragtfuld detalje. God redning i øvrigt. Jo Mølby og Ivan Nielsen, de eneste spillere fra dette hold, som ikke har scoret landskamp-mål. Selvfølgelig Troels Rasmussen, målmanden. Jeg er inde i en offside, Laudrup må gå selv. Nu er jeg ikke offside. Laudrup. Ja, det er jo i de der situationer, jeg gerne vil have, Preben prøver at hamre til den udefra. Han har et pragtfuldt spark, der er svært for en målmand, fordi han er til at ramme den uren. Sivebæk igen nu i venstre side. Det er rigtigt, at han må holde på bolden. Nu medstiller med frem.
Hansen. Det overligger Søren Busk. Nu åbner højre side. Morten er derude. Ja, det tangerer jo noget, jeg vil kalde fodboldopvisning. Det er boldleg. Man kan se her, hvor spillere nyder det. Indbyrdes forståelse om spil uden bold, og ja, der er faktisk alle de der raffinementer, som vi ønsker, at en god fodboldkamp skal bestå af. Frank Andersen varmer op på sidelinjen nu. Det er altså suverænt. Pragtfuld aflevering. Christian Audrup fra Mølby. Det er første i udvisning. Det gælder vi ikke andet end Advarsen. Advarsen til nummer 5. O'Leary. Nu er han træt af at blive løbet om hjørnerne af Michael Audrup. Jamen, det er jo en fuldstændig oplagt chance, der bliver taget fra Michael, så du har ret i, at det er sådan noget, som jeg kalder nødbremse, og ud med sådan en fyr. Kan det så bare været en halv meter længere fremme, så vi har fået et straffespark ud af det? Ja. Men lad os se, om ikke de kan score alligevel. Laudrup kan, Elkjær kan. Jeg tror simpelthen også Mølby kan herfra. 4-1 byder det fra det danske publikum. Laudrup gjorde det 3 gange i træk, lige nøjagtigt derfra i går. 9,15 meter til muren væk. Elkjær, der var 5 meter fra. Og det er jo ikke fordi, jeg synes, at det irske hold er et dårligt hold. Jeg synes, at indimellem de er overrasket med at spille ganske pænt opad, men jeg må indrømme, at der er i fodboldopfattelse og i teknisk og taktisk kunden, at der er der klasseforskel. Stapleton. Bækling. Ja, man har indtryk af, at de indimellem ikke aner deres levende råd over for danskernes måde at markere på skift forskellige spillere. Det er jo uhyggeligt sjældent, at vores forsvar bliver taget ud af det, hvis en bliver snydt, for så er der en ny parat hele tiden. Bra. Det var Jesper, der var helt nede ved baglinjen og hjælpe sit forsvar. Mølby er gået i position. Det er Jens Jørgen Bertelsen også. Det, der er så vidunderligt ved vores spil, er, at når vi er trængt, så forsøger vi hele tiden at spille os ud af vanskelighederne. Det vil sige, at vi holder ved spillet deroppe af, og på den måde, så kommer vi ikke ud for de der paniksituationer. Får virkelig vendt en forsvarssituation til en angrebssituation. Sorensen med fremme for at støtte Stapleton. Bækling. Elkjær fremme.
Ja, det er jo et bravurnummer af de helt store. Tænk sig lige ned foran Ejes Barsbak selv lave det der. Det, Jesper tror selv på det i dag. Det kan man da i hvert fald se. Det er nok noget nær hans bedste landskamp. 24. i øvrigt. Det er ikke noget, der står i lærebøgerne. Det er Laudrup, der går. Vundet så fra de danske tilskuerpladser i Irland af et tegneseriehold. Der kommer Jesper. Det er som om irerne lader sig inspirere af det danske spil. De vil faktisk kan spille det samme til det. Opsat. Ja, og det er der, jeg mener, at irerne slet ikke er så dårligt et hold. Og jeg har i masser af år syntes, at man også i Irland, men måske især i England, havde den her opfattelse af, at der skulle bankes frem. Det synes jeg ikke, at man ser så meget i dag. Og det er da muligvis, fordi de er blevet smittet af det danske spil, og det må man da kun håbe, for det er da den vej frem, vi skal i fodbold. Den angriber ind i stedet for midtbanespiller Mike Robinson. Og 14 er kommet ind. Kommer fra Queen's Park Rangers. Og Morten Olsen bliver skånet for yderligere overlast nu med sin fibersprængning. Forlader sin rekordkamp nummer 76 og afløses af Frank Arnesen. Og så har begge hold foretaget de udskiftninger, de må. Så er det spændende at se den nye forsvarskonstellation, nemlig med Mølby nede i en rolle som sweeperen, liberoen, der skal rydde op nede bag markeringsspillerne, husker Ivan Nielsen og samtidig skal støde med frem. Det er den rolle, man i flere år har tiltalt den unge Mølby. Nu har en succes på Liverpool så i øjeblikket på midtbanen. Men på længere sigt er det nok løsningen. Det er i hvert fald det, der kan gå mest gnidningsløst, når vi er i gang. For ellers en spiller som Ivan Nielsen er også en pragtfuld libero-type. Men det vil være tåbeligt at fjerne ham fra sine markeringsopgaver nu, det er klart. Det, der kan være problemet, det er styringen af dansk offside-taktik. Men okay, irerne skal op og lave 3 mål yderligere for at vinde. Og så er Danmark stadig ikke i knibe med hensyn til VM-kvalifikation. Klart nu sejren inden for rækkevidde, og det giver sejr i gruppen, så ser Sovjetunionen og spillerne og Sepp Piontek så gerne. Burn. Ny mand. Mike Robinson. Der mangler 18 minutter. I dansk favør.
overtræk. Det er dommeren. Og den dømmer han selv. Linjevogteren havde ikke engang flaget op. Det var frispark. Dommer transfer. Ja, du siger 3-1, og det er jo rigtigt, og vi har helt glemt det straffespark, som vi helt klart blev snydt for i første halvleg. Men det er man jo tilbøjelig til at glemme, når vi fører 3-1. Store danske koloni synger, der er et yndigt land. Det var den i øvrigt også, da Kong Christian blev spillet inden kampen. Så skal den danske nationalmelodi efter fodboldsroliganernes opførsel. Eller slutter opfattelse. Der er frispark. Det er jo fat. Der kommer Andersen ned bagfra. Ja, det ligger fint. Ja, to. De er udspillet på det bandespil mellem Andersen og Stivebæk. Berggren, Elkjær. Det er opvisning, og det er fodboldspil i verdensklasse. Berggren kunne have afsluttet det, men hvorfor dog gøre det, når Elkjær ligger helt fri? Herligt kørt igennem i højre side. Elsen af Andersen. Det er Berggren til Elkjær, der er trukket væk fra omsejlen, og Berggren lige op nu. 4-1. Den tænding af Berggren der, det er noget med foden, men han kunne lige så godt have drevet den og gået hen og lagt den foran Elkjær. Det er utroligt flot lavet. Ja, vi er på vej til den største sejr nogensinde mod Irland, kan jeg godt love. Der var det 2-0 og 3-0 over dem. 3-0 sidste efterår i København Idrætspark. Og nu kan vi da roligt følge sejren af vores selvfølgelig er den der det. 13 minutter igen.
Ja, 5-1 i Norge og 4-1, hvis det holder her i Irland. Jeg synes, man kan fornemme, at de der blændende takter fra Frankrig, de er i hvert fald i forstærket udgave kom ind på holdet igen. Bæklind. Der kom i luften. Redning af Kohl. Skud fra Mike Robinson. Jeg tror, det er det andet skud. Mod Troels Rasmussens mål i hele kampen. Det første tog han så også af. Det er okay. Forbi Olette. Frispark. Frank Hansen dernede og rydder op. Så Laudrup. Løjtet for. Giver et frispark, Laudrup. Det er jo fast i tøjen. Fast i McCarthy i hvert fald. Robinson. Offside. Den blev styret af Jan Mølby. Det er et bevis på, hvor godt samarbejde der er i truppen. At selvom Morten går ud, jamen, så behøver man ikke at ændre så vital en taktik som offside-taktikken.
frispark, farligt spil. David Elkjær har i øvrigt overtaget anførerarmbindet fra Morten Olsen. Det er også et flot ridderslag. Og landstræner Sepp Piontek. Becky. Hansen helt fri i venstre siden. Fire danskere mod en i. Så derved var flere i og sejt og styrket tilbage i hovedstationen. Ja, den eneste måde, man kan overspille sådan en offside-taktik på, er, hvis boldføreren, ham der har den, han kører selv. Men så er det jo bare, at man har fundet ud af at køre direkte efter ham, så man i hvert fald får ham bremset. Og så er det svært mod boldføreren. Rigtigt. Minut mangler der kampen. Dansk føring 4-1. Sejren kan ikke komme i fare. Frispark af Ivan Nielsen mod Stapleton. Og så dansk kontraangreb. Michael, Laudrup og Elkjær alene med Lorentzen. Hun er ikke Laudrup det der. Ja, han er dejlig bred i sådan en situation, Jan Mølby. Man forstår godt, han har succes hos Liverpool. Han har i år, synes jeg, udviklet sig kolossalt. Meget mere bevægelig, end han nogensinde har været. Boldsikker. Samtidig. Det var hans styrkammerat. Bækling. Vi skulle lige have Bækling til at afslutte der, og samtidig så er han altså en formidabel markeringsspiller. Det er en virkelig stor all-around-spiller, Mølby.
Berggren og Jesper i foreningen, og så Elkjær åbner i højre side. Kommer der. Ja, 2 mål har han lavet. Han fører Elkjær. En meget, meget stor første halvleg spillede han. Og hele tiden, som sædvanligt i anden halvleg, været en konstant trussel for det irske forsvar. Ja, det er absolut en af Elkjærs allerbedste landskampe. Også når man ser bort fra de 2 mål. Kører på sidste minut, ifølge mit stopord. Jeg synes, det har været interessant at se, at selvom den irske sekser, Liam Brady, har fået relativt stort spillerum, så har han ikke rigtig vidst, hvad han skulle gøre af bolden, fordi de øvrige var dækket op. Og det, synes jeg, er en blændende taktik at lægge over for sådan en spiller, der ikke mere ejer evnen til selv at køre. Så går Jesper til gengæld ind mellem 3 irer der. Manager Ron Atkinson sidder på tilskuerpladserne, og jeg gætter på at få klappet sig varm her i den sene eftermiddagskulde. Vi glæder over sin protégés store indsats. Tiden er udløbet her på mit stopord. Ivan, der på det nærmeste gør, hvad der passer ham. Og så er kampen overstået. Den sidste af Danmarks kampe i den europæiske kvalifikationsgruppe 6 er overstået, og så er man nok sige vel overstået. Men i lange perioder af denne kamp sigtet i verdenspladser. Ja, og billederne må have talt deres tydelige sprog også på skærmen derhjemme, så det har været en stor oplevelse at følge holdet her for anden gang i træk på udebane. Spille helt fantastisk dejlig fodbold. Det kan kun med en meget, meget stor fortrøstning og meget, meget store forventninger til frem til Danmarks indsats næste år i Mexico City, hvor der spilles åbningskamp den 31. maj og finale den 30. juni. Det kunne jo være vidunderligt, om Danmark var med også der. Men selvfølgelig skal traditionen følges. De danske spillere skal over aflevere en uvurderlig souvenir til deres trofaste tilhængere. Claus Berggren, Mogens Rasmussen sidder på øjen der. Elkjær kommer med sin trøje med nummer 10. Op til publikum. Som tak for den fantastiske støtte, holdet har fået hele vejen igennem denne turnering. Som altså har givet sejr i gruppe 6 foran Sovjetunionen. Danmark er op på en total af 11 point for 8 kampe. Men Sovjetunionen har 10 point for 8 kampe, og det er altså de 2 hold, der går videre til slutrunden i Mexico. Kampen senere i aften mellem Schweiz og Norge er bare en formalitet, der skal overstås. Det har slet ingen betydning for hvem der kommer til Mexico. Og med disse billeder af glade danskere, beundringsfulde irlændere, ser vi farvel her fra Lansdowne Road i Dublin, altså 4-1 til Danmark over Irland, den største sejr og den første sejr nogensinde i Irland.